Hej YouTube, velkommen til vores første video. Her skal vi prank Axel. Man går ud på sådan en fake window. Han bliver fucking sur. Han skal søges. Han råber alt væk. Det bliver fedt. Vi filmer reaktionen. Husk at fyre like. Ja, det er for jeres skyld. Jeg skulle ikke se. Så man trykker man bare her. Ja, det er bare lige om JMS. Ja, vores Ham, der sidder her. Ja. Men nej. Nu får jeg også reaktion. Det er som om, at vi... Hallo, hjælp mig nu til den her opgave. Ja. Du skal bare lige trykke på det, der ligger der. Du skal bare læse, mand. Nu skal min computer opdatere. Hvad? Det var det. For det er jo prank, bro! Det var alt for i dag. Det var vores video. Hej hej. Husk at følge